Er du en af dem, som overvejer at søge et gymnasie, der passer netop dine interesser? Så har du her en guide, der forhåbentlig kan hjælpe dig med at blive lidt klogere på, hvad et profilgymnasie egentlig er, og hvordan du bærer dig med at skrive motiveret ansøgning, der ofte er et optagelseskrav. Et profilgymnasie er et gymnasie, som sætter fokus på et særligt område. De prøver at tiltrække elever, som har særlige interesser eller kompetencer efter deres område. Hvis man skal give nogle eksempler, så er der Musikgymnasiet Sankt Anna, Ørestads Gymnasie, som vægter mediefag højt, og så er der Rysensteens Gymnasie, som profilerer sig på demokrati og medborgerskab. I din ansøgning er det derfor vigtigt, at du sætter fokus på, hvorfor du, dine interesser og kompetencer vil passe på skolens profil. Hvis du stadig er lidt i tvivl om, hvad din ansøgning egentlig skal indeholde, så kommer der her et par eksempler på, hvad du kan skrive. Start med at skrive en indledning. Hvem er du? Fortæl lidt om dig selv. Skriv noget, som appellerer til skolens profil, og hvorfor den pågældende skole passer godt til dig. Skriv om dine personlige værdier, og hvorfor du er interesseret i netop den studieretning, som du søger. Hvad vægter du højt ved valg af gymnasium, og hvorfor mener du, at det gymnasium, som du søger, lever op til det? Så kan du fortælle, hvilke forventninger du har til din gymnasietid, og hvad du selv vil gøre for at bidrage til den. Og så gør rede for, hvad du er god til. Det kan være, du er god til at synge, eller spille musik, eller spille teater. Det kan også godt være, du er god til at diskutere. Og så tjek til sidst, at du har fået skrevet alle dine personlige oplysninger på. Dit CPR-nummer, din adresse, dit telefonnummer, din mail og dit fulde navn. Hvis du vil have guiden uddybet, findes den også på skrift. For mere information kan du tale med din UU-vejleder eller eventuelt kontakte det profilgymnasie, du ønsker at søge. Held og lykke med ansøgningen og med optagelsen på dit drømmegymnasium.